Nej, fuck det. Kom bare, Kasper Lundholm, og giv den gas. Ja. Haha, det er for nice. Jamen, jeg synes, det er for sweet. Jeg har aldrig fanget nogen. Skal jeg gokke den oven i face? Ja, vi skal gokke den. Prøv lige at lade mig se et fiskerens pose, så... Jeg zoomer lige lidt ud, tror jeg. Det er lige meget. Den er fandme flot, Kasper. Fuck, hvor nice. Prøv du ikke at lade mit gear i... Jeg har den. Kasper, bare løfte den op af vandet. Nej, de knækker. Løft den nu bare op af vandet. Jo, tag fat om linen og løft den op. Den knækker sådan ude. Nej, det sucks. Den kan altså. Jeg havde det Ja, det er fint nok. Her. Nå, vi nåede altså at få det på video, det er fint.